I Sindh-provinsen er der forløbet omkommet 220 mennesker i vandmasser. En gravko kørte i sidste uge fast i mudder, da den skulle grave en vandingskanal ned. En anden gravko led den samme skæbne, da den så kom for at redde den første gravko. Da Falk kom til undsætning, måtte den også bukke under for mudderet. Falk tror stadig på, at situationen kan reddes, men man ved ikke, hvor lang tid det kommer til at tage. Ditte, er der mere vand til de nødstedte landmænd? Ja, det er der desværre.